Det var lige meget, hvad faren sagde. Skønheden ville med ham. Da faren senere på aftenen kom ind i sit soveværelse, så han kufferten fra Udyret stå der. Han lod den bare stå. Nu kom dagen så, hvor skønheden og hendes far skulle afsted til Udyrets slot. Alle tog afsked med hinanden, og alle var meget kede af det. Kom. Skønheden og hendes far red nu mod skoven. Da de nåede skoven, fandt hestene selv vej mod slottet, og de kom, da natten var ved at falde på. De kom ind i slotsgården. Her var helt tomt og øde, men i alle vinduer var der lys. Skønhedens far tog sin datter i hånden og førte hende ind i den store sal, hvor der stod et veldækket bord til to personer. Skønhedens far havde slet ikke lyst til at spise. Men skønheden sagde, det ser da ud som om udyret vil fede mig op, inden han måske spiser mig. Da de havde spist, sad de helt tavse og kiggede på hinanden. Lidt efter rejste de sig. Pludselig hørte de slæbende skridt og et brøl fra værelset ved siden af.